Hvis du er mega træt af at høre på dine Apple fanboy-venner blære sig med deres åh, så lækre MacBook, så er det her den rigtige video for dig. Indslaget præsenteres af Samlino.dk. Sammenlign mobilabonnementer og bredbåndspriser online. Det her, det er den vel nok lækreste Windows 10-bærbare computer, jeg har haft i hænderne i nyere tid. Den er designet i aluminium, den er super let, super tynd, lige omkring et kilo, og så har den en rigtig flot kant-til-kant skærm, altså en skærm, der går helt ud til kanten hele vejen rundt. Og så er der ikke noget grimt hul, som vi ofte ser på de bærbare computere til webkameraet. Webkameraet, det er gemt ned i tastaturet hernede, altså under en lille knap, man lige klikker på. Så kommer kameraet op og kigger på en, så kan du lave videomøder og Skype og hvad ved jeg. Og så er du samtidig også fuldstændig fri for at sætte et stykke grimt tape hen over et kamerahul heroppe i toppen, hvis det er, du er nervøs for, at nogen skulle kigge på dig igennem kameraet. Tastaturet, det er vildt godt at skrive på og væsentligt bedre end det butterfly-tastatur, at Apple har haft i nogle af deres computere. Og så er der fingeraftrykslæseren her lige i hjørnet. Den er rasende hurtig. Den er lige så god og lige så hurtig som på de bedste smartphones. Du lægger bare fingeren på sensoren, og så er der noget stop. Den rå processorydelse i Huawei MateBook X2020 kommer fra en Intel Core i5 processor i 10. generation, der er 16 GB RAM og 512 GB SSD lagerplads i den udgave, som jeg har testet. Og det er så i øvrigt præcis den samme konfiguration på hardwaren, som Apple er i stand til at levere på deres MacBook Air. Altså to relativt ens computere. Og når det kommer til ydelsen, så skal du vide, at det her ikke er computeren, du bruger, når du arbejder med store billeder og videoredigering og lydredigering og den slags ting. Ikke at du ikke kan redigere billeder, og ikke at du ikke kan redigere video og lyd, men hvis du gør det rigtig meget, så bliver du nok lidt lang i skægget, sådan på den lange bane i hvert fald. Og når jeg sammenligner med MacBook Air, ja, så er forholdet fuldstændig det samme. MacBook Air er nemlig heller ikke en computer, man bruger til præcis de formål. Det er derimod en rigtig fed computer til allround-brug, men du skal vide, at det er vægten og designet og størrelsen osv., der er omdrejningspunktet for MacBook X2020. Noget af det, du ikke får, er muligheden for at sætte SIM-kort eller eSIM i computeren. Til gengæld så kan den forbinde til Wi-Fi 6-netværk, altså den nyeste generation inden for Wi-Fi, men også alle de foregående Wi-Fi-generationer og Bluetooth. Hvis du godt kan lide de her tech-videoer, så subscribe til min kanal på YouTube, den hedder Mere Mobil, og giv eventuelt også videoen her et like. Gennem tiden har jeg oplevet, at på Windows-computere er der ofte sparet, når designerne har skulle lave touchpadden. Hvis ikke den har været elendig, så har den i hvert fald været meget dårlig på de fleste bærbare computere med Windows. Men sådan er det heldigvis ikke på den her. Touchpadden, den er fænomenal god. Du får her op til 16 timers batterilevetid. Det er i hvert fald det, at Huawei de skriver i specifikationerne. Realistisk set, så skal du nok regne med, at du tager på arbejde eller i skole om morgenen med en computer, der er fuldt opladet, og så har du strøm nok til hele dagen. Selvfølgelig alt efter, hvad du bruger computeren til. Men en hel dags arbejde, det kan den i hvert fald godt holde til. Opladning og tilslutning i øvrigt foregår igennem USB-C. Der er en port på den ene side, en port på den anden side, og så er der 3,5 mm jackstik. Og nu tænker du sikkert, min USB-stik, min USB-harddisk, mit tastatur eller alt andet, jeg har, der kører USB-porte. Jeg har jo ikke USB-C i alle mine enheder. Ingen problem, mester. For i salgspakken, der ligger den her. Det er en adapter. Den går fra USB-C-porten på den ene side af computeren, og så ud til f.eks. almindelig USB, HDMI, VGA, og så er der forresten også en ekstra USB-C-port på den her adapter. Den ligger gratis med i salgspakken. Huawei MateBook X og Apple MacBook Air ligner rigtig meget hinanden. De kører på den samme processorplatform og fås i de samme konfigurationer. Det er altså stort set ens hardware, vi har med at gøre her. Det, du skal vælge imellem, det er, om du vil have macOS på den ene side eller Windows 10 på den anden side. I dagligt brug, der vil jeg sige det sådan, der oplever du ikke den store forskel. Jo, selvfølgelig er der forskel på operativsystemerne, men når det kommer til, når du sidder og bruger computeren og skriver dokumenter, og du er på nettet osv., så er det her bare en ganske fremragende computer. Og det er MacBook'en i øvrigt også. Men det er jo altså, som sagt, to forskellige platforme. Og prisen, siger du. Hvad siger du til 11.999 kroner? Det er selvfølgelig godt nok mange penge, men det er så også for 16 GB RAM og 512 GB lagerplads og en fremragende designkvalitet. Og prisen på en tilsvarende MacBook Air, siger du? Ja, den er 13.499 kroner. Tænk lige lidt over det.
Jeg synes faktisk ikke, at prisen den er vanvittig, når man tænker på, hvad det er, at man får for pengene. Og i den sammenhæng, der skal vi lige huske, at det er jo sådan, at det kan godt være, at de der 12.000 virker så mange penge for en bærbar computer, og det er det selvfølgelig også. Men det er også i retning af, hvad folk er parat til at betale bare for en smartphone. Så i det lys, der er det måske ikke så vildt endda for et stykke hardware og et stykke elektronik, som du i hvert fald kommer til at have nogle år frem. Du har nok bemærket, at jeg er vanvittigt begejstret for den her Huawei MateBook X2020. Det er en så fed computer, der helt klart fortjener 6 ud af 6 mulige stjerner. Det er måske den ultimative arbejdscomputer til dig, der sidder og skriver rigtig meget, og den ultimative studiecomputer. Har du kommentarer eller meninger? Brug kommentarfeltet herunder. Giv også videoen et like, hvis du synes om den, og hvis du synes, at det er en rigtig, rigtig træls video, så gør det bare det modsatte. Tak fordi du så med.